Hej til alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video her fra min kanal. I dag der ser vi her fra Hypixel, og vi skal til at spille noget Skywars sammen med I'm Sunny. Ja, og jeg tager også der et link til Lasse i beskrivelsen. Og jeg lægger link til I'm Sunny i beskrivelsen. Så jeg vil bare lige cut til Vinde Gamet, så vi ses lige om lidt. Det vil jeg til gengæld ikke gøre. Okay. Okay, jeg tror, jeg har taget Kit Armor. Jeg tager Kit Speleologist. Okay, det her der skal vi lige være lidt vågne på grund af, nu kan vi bare hoppe over til hinanden. Okay, så tager jeg Kit Scout. Så tager jeg lige øverst. Jeg har til gengæld også speedpots. Der var et weapon. Så er lige noget armor her i det her. Okay, jeg fik til gengæld et bedre sværd. Ja, Lukas, der er nogle sko hernede. Jeg flæger lige ham her med buen. Eller de her med buen. Jeg faldt ned. Hvor var jeg close. Rip. Nå, men så kan jeg jo lige stå og flække dem herovre. Så. Farvel. Au. Så de her... ham der, han skadede rigtig meget. Okay, jeg hopper lige over cleanupper. Klamo. Rigtig. 2 sekunder. Prosit. Sådan. Endnu en måde at fortælle sine fans på, hvordan det er, man nyser ordentligt. Eller hostet, eller hvad var det, du gør? Jeg hostede. Jeg er syg. Og det er sommerferie. Luksus. Nå ja, det har jeg ikke glemt. Jeg tænkte bare, nu er det skoledag i morgen. Men så er det også sådan lidt dumt på grund af, for det første er det fredag, og så er vi sommerferie, så det er sådan lidt... ProTV! ProTV! Okay, hvad ovenpå? Jeg tror godt, du kan flække dem. Den ene har til gengæld ikke lige det bedste. Og jeg tager ham bare bagfra. Den er godt nok heller ikke den bedste til PvP. Okay, hvorfor 3v1'er de mig lige der? Det er ikke særlig lækkert, det der, dudes. I don't know. Flækker du dem? Rick. Jeg går bare ind i et game. Gør du det? Og den pack, jeg spiller med, det er Møjslev. Default edit. Kan du egentlig ikke sende den efter? Jo, det kan jeg godt. Okay, jeg tager Kit. Jeg tager bare hele tiden Kit Armor. Fordi så er vi begge to fuld armor næsten. Tror jeg i hvert fald. Undskyld. Okay, Rip, jeg har sådan en fuld liter, men ikke godt. Lukas, du må gerne lige få det her. Lukas, kom lige. Jeg er her. Hvis jeg høre noget i baggrunden, så er det min lillebror. Okay, sådan der har jeg det på. Det er sådan rimelig færdigt. Jo, det er fint. Okay, der er nogen her. Der er en flyhacker, Fik du ham for Rick? Nej. Shit. Okay. Hvad? Jo, det gjorde jeg. Jeg fik ham på Rick. Nå ja, du optager jo det. Lukas, der er en her. Ja. Jeg tror lige, jeg fik ham. Ja, Lukas. Okay, Lukas, jeg tror egentlig bare, vi rusher midt. Altså helt midt. Der er TNT med Lukas. Lukas, region. Okay, fedt. Jeg vil fandme lige være faldet ud over der. Og man kan ikke engang blokke på slaps, det er ret noget.
Ah, fuck, du er til dør. Du sendte en blok. Ej, fuck. Jeg er død. Ja, det gør jeg også. Rip. Okay, jeg stopper videoen nu, så jeg tænker bare, at vi ses i næste video. Hej. Hej.